Nej. Hallo? Nej, hej. Hej YouTube. Det her, jeg vil gerne vise min server. Bum. Server IP. Jeg har også min ven med her, Asmus. Ikke Asmus? Jo, jeg kommer snart. Okay. Og vi kommer at bygge spawn. Byen. Vi er ikke rigtig nået så langt. Så som I kan se, vi har faction, vi har mods, vi har vi har experience mod, og vi prøver at skaffe nogle flere mods. Her er vores spawn, det er her hvor I starter. Præcis lige her. Præcis. Nu er du på. Så der er det jeg ved 12. I går tror jeg nok, eller så var det i lørdags, eller så var det søndags, der var der en englænder på, og han fik serverens bedste rustning, og serverens bedste sværd, han får det kun én gang. En englænder. Her er der min faction til nogle steder. Har vi mange steder. Ja, skal lige se, skal lige se om vi kan finde den. Nej, det skal ikke være der. Det er gyldigt. Jeg har bare sådan bygget lidt rundt omkring. Og det her er så Bonbonland, som vi har droppet at lave. Vi laver det bare et andet sted. Markus? Hvad? Der er... Endelig de har foran måske. Så er det også. Nej, der kommer spawnbyen. Det er egentlig. Okay. Jeg kan godt. Kom lige bare. Okay. Jeg tror jeg gør den smartere der. Sådan er revnt. Det her, jeg tror at det, vi laver sådan nogle serier, ikke Asmus? Så vi ses for den gang, YouTube.